Hej og velkommen til endnu en video her på Mikaels Verden. Og den her gang der skal jeg lige spille den næste kamp i Foot. Hvor jeg så skal ind og have spillet noget. Hvor jeg nåede til en semifinal uh, i, den, i den første her. Og det skal vi så lige prøve at have set. Og se her, uh, den her den vandt jeg 1-0. Det var ret fantastisk. Den, den næste kamp vandt jeg 3-1. Det var faktisk ren helt, de to målene i hvert fald. Og så skal jeg i gang med den her. Det er SC Padenborg. Paderborn. Ja. Så den skal vi lige have i gang med at have spillet her en gang. Uh, hvad fanden er fan af det? The following players or manager cannot be used as their contracts has uh, have expired. Uh. Hvad hvad er nu det for noget? Jeg har sgu da ikke kort nok til at skrive udskiftet helt hold. Men ved du hvad? for tvivl ikke. Så må jeg bare endnu prøve at købe nogen. Så. Det skal den der heldigvis ikke bestemme. Og så skal vi lige se, hvor vi skal have købt de kort hen. Øh, uh, skal vi se. Det må være en stor her. Sådan der, ja. Og jeg har 2097 coins. Store. Yes. Updating. Yes. Welcome to the store. Og jeg tror faktisk bare, at vi skal have købt. Vi tager en premium bronzepakke. Der er... <laughs> det står, include 12, items, mostly bronze. Det ville også være mærkeligt, hvis det var mostly sølv i den, ikke? Altså det. Og så er der så tre rares med. Så den skal vi så bare lige have prøvet. Og jeg har jo penge nok til at gøre det. Så går vi i gang, så trykker vi på den. Would you like to purchase this item? Ja, jeg har jo trykket på det. Og you sure jo? Ja, for helvede er det Microsoft, der har lavet det her skide spil, mand. Sådan der. Og oh, hvad sker der så her? Lad os så se, hvilke spillere jeg har. Øh. Uh, hvad fanden står der her? Send aktiv. ja, uh, yeah, advance. Så har jeg ved sten her. Hvor fanden kommer han fra? Uh, det må du være. Nå, ja, det kan jeg ikke huske, hvor han kommer fra. Og så er, det en, så, så, er det i hvert fald en goalkeeper her i hvert fald. Han, altså de der dårlige dem, jeg har. Altså siger mig en gang. Så mange spillere var det skulle heller ikke. En, go, en goalkeeper. Så en læge. Nå, okay. Og en kontrakt. Det kan jeg godt bruge. Og en kontrakt. Squat med. Nå squat med. Og en træning. Og en træning. Hvad er det for noget? Badge. Nå, det ved jeg ikke, om det er det, jeg kan bruge som klublogo eller sådan noget. Så har jeg en badge mere. Oxford United. Så har jeg et kit her. Home kit, ja. Nå men det var der ikke så meget, uh... jeg ja, sådan set kunne. Her må jeg også indrømme, så kunne det godt være, at jeg skulle have købt en til. Så står en klub. Ja, kom nu videre. Og oh, stå i klub. Ja, stå i klub. Yes. Står i klub. Yes. Stå. Ja, gør du bare det. Gør du bare det. Ja, ja. Den ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge til. Og den ved jeg sgu heller ikke rigtig, hvad jeg skal bruge til. Det her ved jeg ikke lige, det er. Men det er jo sikkert nok de der logoer, som jeg synes, jeg har manglet. Men selvom jeg synes, det er lidt sur, men jeg ikke kan vælge noget selv. Nå, men så må jeg prøve at købe en til. Jamen jeg prøver sjovt set. Og der var sgu da ikke tre sjældne kort med det sidste men. Så prøver at vi sgu bare at købe en til. Ja, selvfølgelig. Ja! Har jeg jo svaret på en gang. så må jeg bare håbe på, at der er flere spillere med her. Nå, de er sjældne. Det må nok være dem der, der skinner en smule. Så har vi en tysk center med her, må det nok være. Og så har vi en RM'er, det må være en højre midtbane, ja. Og så har vi så ham her med Leti. det er også en center midtbane. Og en center bak, det er nok dem, der skal bakke deres røv, yes. Så har vi sådan en her igen, så har vi kontrakt igen. Så har vi kontrakt igen, og så har vi en kontrakt her, hold da op. Og det er også et badge til. Og så har vi det der BK Hagen. Ah, 200 plus 200 coins. Det var da altid rart. Og en ny fodbold. Yes. Så skal vi se her, Nå, så skal de jo bare tilbage, og så skal vi ind og prøve at se, om vi ikke kan få, få ny nogle af de her kontrakter, jeg sådan set skulle have nok. Så er bare og kna det op her. Øh, så, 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 skal vi endelig prøve at få lidt hold, for jeg, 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 vil helst ikke slette den her ping øh, action. Øh quick 3 coins. Ja, når, jeg får 500, hvem har der jo lyst til det, mand? Rigtig meget til, selvfølgelig der. Og hvad har vi så her? Jeg skal jo bare stå Sådan der, yes. Så skal vi ind og prøve at se, om vi ikke kan få nye tingene her engang. Vi køber fandme en til. Det gør vi. I kan lige så godt få noget for pengene, når I nu har tunet ind, øh, ind på den her video. Fordi at øh, det tager nok et stykke tid, inden jeg har råd til at købe så stort ind igen. Så har vi et spil igen. Altså de er alle sammen... nogenlunde nogen lige så gode, som de har. Der er i hvert fald en her, der måske nok kan bedre det, jeg har i forvejen. Så har vi også en her Emma mere. Nå, øh, hvad er han så for en? Nå, han... Ja, det vil jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge den til. Wow, hun ser faktisk ret godt ud. Hun måtte da gerne undersøge mit hoved. Ah, så har vi flere kontrakter. Det var altid noget. Og oh, en træning, ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad, man skal bruge dem til. Og så har vi flere badges her. Og så har vi nogle trøjer her. Jamen altså, det kommer da sikkert nok til at blive meget godt, det her. Så nu skal vi lige endnu have have fornyet hold. Og så ved jeg så ikke, om jeg spiller kampen i den her video. Fordi jeg synes ikke, den skal være alt for lang, den her video. Men, øh, men nu fik jeg købt tre pakker kort, og for jeg alligevel fik nogle kontrakter, og så må jeg bare håbe på, at øh, de kontrakter, jeg har købt, det heller, har sagt, at jeg har fået med de her pakker, at øh, de også er det antal, jeg rent faktisk skal bruge. Så nu har jeg ikke en fregne tilbage, så nu skal vi prøve at se. Øh, jeg tror bare, at jeg går ind den her vej, fordi det er den eneste måde, jeg kender det. Bum, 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 ja, kom så, kom så, Sådan der. Yes. Yes, det ved jeg godt. Vi skal se, ham deroppe han har noget rødt på sig. Eller vi kan jo lige prøve at gå ind og se, øh... Uh, man... Manager... Ja, manageren han kan jo sådan set... Øh... Uh, øh, uh, hvad fanden er det her for noget? Øh... Uh, øh... Uh, hvad nu? Nej, det, det, det skal jo være den der, den fungerer jo, den der er, ja. og oh, RT, manageren, apply manager item, øh, hvad fanden, det er selvfølgelig ikke noget vej. vejen, men øh, hvorfor kan jeg ikke øh, få ny ham, øh, nå, men øh, Det skulle faktisk lige, uh, det er sgu da rimelig svært det her, i hvert fald for, for, sådan, en, for, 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 for sådan en som mig Hvis jeg går, går herover i skvæt herover, så må man vel også kunne by, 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 bytte rundt på kortene Det kan man også her, skal vi se, jeg ved i hvert fald at uh Ja her skal vi se, kan vi ikke prøve at se om vi har en CM'er se, her har vi en CM'er her. Øh, han har i hvert fald 60. Så det tror jeg sgu da bare, at vi lige bytter med ham. Ja. Har vi så en, har vi så en LB er? LB, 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 LB. Jeg har en LB, det virker nok ikke. Sig mig, hvor fanden er resten af min kort hen, mand? Hvad skete der så lige der? Så har jeg måske en tom spiller der. Og det var så mig som... Hvad fanden var det, der var der? Uh, det må være en... Uh, det, det, må være en LB'er. Uh. Så ryger du bare tilbage igen, og så må du bare få... Få nyt din kontrakt. Ja, yeah, for jeg synes, at det hold her, det klart da temmelig godt. Sådan der, så er du rigtig glad igen og oh. var jeg ikke noget med han god. der det var det var det samme og en LB. Er. og for fanden er der en LB er der det skulle da være en uh... sig mig en gang hvorfor har jeg ikke nogen LV med Nå, men altså det skal jeg ikke ændre på fordi fordi hold det fungerer så det har jeg ikke så meget forstand på det der, må, må jeg nok indrømme. Altså, bare det fungerer, så er jeg glad. sådan der. Du skal da have fornyet dit kontrakt. Der er vi helst ikke af med igen. Og dig, du skruer altså også nogle rimelig fantastiske mål, dig. Sådan der. Og så har jeg kun to kontrakter tilbage. Det passer også meget fint med, hvis jeg nu kan få ny kontrakten med, med min lille manager her. Det må da vel også kunne, kunne lade sig gøre. Hvorfor kan det ikke ligesom lade sig gøre? Ja øh. sådan der øh. Hvorfor kan jeg ikke øh. Det dig til en remove from squad Hvorfor kan jeg ikke få en ny ham man skal jeg så ind og have mig en ny manager før jeg kan fortsætte? Jamen er jo. Men hvorfor kan man så ikke. Uh... Det er da utroligt, hvorfor jeg så ikke lige kan gøre det? Sådan der ja. Mm. Ja, men uh... det må jeg så lige gå ind og se på, hvordan fanden man så lige gør det. Se, hvad skal jeg så gøre det? Uh, manager tasks. Det er, det. det er, sikkert nok ikke det. Uh, ja, det er... Klub. Hold nu op, kom nu op. Uh, lige der vores plads, der er stille i klub, uh, my Club. Øh, uh, hvad fanden kan jeg bruge det her til? Staff. Managers. Der, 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 der er jeg um, options. For, for Så skal jeg have købt mig en ny manager, mand. Eller var der overhovedet nogen, øh... Uh, uh, Hvad jeg kunne jeg kun har der. Jo. Jeg har kun en. Nå, men øh, jeg må lige se, hvordan jeg lige kommer til at løse dette problem. Fordi jeg har da så åbenbart ikke... Øh, jeg har så bare ikke nogen træner, og nu har jeg i hvert fald hold, der kan spille, men jeg kan så ikke gøre noget, hvis jeg ikke har en træ, øh, bare din manager. Der kan så det er, jeg sgu lidt ked af gutter, men øh, jeg kan det øh, det kunne da være, jeg skulle prøve at sælge nogle af mine nogle af mine, øh... men øh, det vil jeg lige prøve at se, om jeg ikke kan kan finde ud af til næste video. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak fordi du har valgt at kigge med, og så er der ikke lige så meget mere fod for, for min del af. Men øh, jeg finder, ellers så må jeg bare sælge nogle, nogle af de spillere, jeg ikke har behov for. Fordi jeg fik jo alligevel nogle spillere nu her, som jeg, som jeg rigtig kan synes, jeg kan finde. Men må ikke Google har svaret på mange af mine spørgsmål. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med og på gensyn i næste video. Hej hej!